I dag, der skal vi sælge lidt tøj. I dag, det bliver ikke en helt vildt lang video, men det var sådan her forleden, der lagde en majstory op på min Snapchat, hvor jeg spurgte sådan, hey, er der nogen af jer, der har lyst til at købe noget tøj? Og jamen, så var der egentlig et par stykker af jer. Jeg skal ikke sidde ned. Så var der et par stykker af jer derude, der skrev, at jeg skulle lave en YouTube-video. I stedet for at lave en simpel majstory, så kunne jeg lave en simpel YouTube-video. Og det tænkte jeg, det kunne være en god idé. Så kunne folk følge med i, hvis jeg sælger noget, ligesom at jeg ligesom laver en video, når jeg køber noget nyt tøj, så kan jeg også lave en video, hvis jeg sælger noget tøj. Fordi jeg, ja, jeg får sgu mange spørgsmål omkring, om jeg sælger tøj, så nu sælger jeg faktisk noget tøj. Jeg er lige kommet ud fra DH-lagen, super hyggelig lagen, men der er faktisk også kommet vlogs ud fra DH-lagen, både dag 1 og dag 2 er kommet ud, så husk at tjekke det video ud, hvis det er. Godt så. Okay, den første trøje, jeg gerne vil sælge, det er den her Palace-trøje. I har set den på min Instagram før. Ja, det er en Palace-trøje. Der er ikke så meget at sige om den. Den er rigtig farverig. Den er nice. Hvad så, mor? Jeg står lige op til en video. Woo! Ja, okay. Hej. Mor, hun skal ikke ringe til mig, når jeg op til en video. Sådan foregår det ikke her. Godt så. Palace-trøje. Den er rigtig farverig. Super lækker trøje. Rigtig dejlig, dejlig stof. Cut. God kont. Sådan hvis man skal vurdere kont. Nu har jeg ikke lige vasket den, siden sidst jeg brugte den, men den lukker lidt af sød. Ej, selvfølgelig nok give den vask inden, men kont, jamen det må nok være 8 ud af 10, 9 ud af 10, det ved jeg ikke. Altså, der er ikke nogen flås i overhovedet, og det er super lækker. Altså, det er et super lækker trøje, der er ikke nogen farvepletter eller noget, og den er sgu i god stand, det er den. Men størrelsen på den her trøje, det er en størrelse extra large, og det lyder sindssygt for nogle af jer måske, fordi I tænker, what? Fuck, det er stort! Det er nok fedt, jeg derude, der normalt bruger large i tøj. Jeg bruger normalt medium, og den er lidt for stor til mig. I kan lige se, hvis jeg tager den på. Altså, den eneste grund til, at jeg købte den her trøje, det var simpelthen, at den skulle være lidt oversized. Så derfor købte jeg den, og så kunne jeg godt lide det her med ærmerne, at man bare lige kunne smøre lidt op, hvis det var. Men ja, den fitter nok, altså, jeg er 1,82 høj, så den vil nok fit 1,85 og til 1,95. Med mindre man er lidt bred i skulderen i forhold til mig, jeg er ikke sådan helt vild. Så vil den nok fedt. Ja, 1,85 til 1,95. Men det kommer an på, hvordan man gerne vil have trøjen skal sidde. Hvis man er lige så høj som jeg er, altså 1,82 eller 1,83 eller 1,84, så kan man sagtens købe den. I skal bare være klar på, at den sidder lidt over 16, for mindre I er lidt bredere end mig. Prisen på den her trøje, det bliver altså der er en, der har budt 1000 kroner på den her trøje. Så derfor sidder jeg bind til 1100, så hvis nogen af jer er hurtigt derude, så kan I skrive til min Facebook. I kan skrive til mig over Snapchat. I kan skrive til mig over Instagram. Skriv til mig over, I vil, og så kan I købe den her trøje for 1100. Det er fedt. Så yes. Fuck awesome, man. Ja, jeg skriver til mig over Facebook, Instagram og Snapchat. Den næste ting, vi skal sælge, det er meget fucking den her Fred Perry Limited Edition jakke. Okay, alle sammen. Den næste jakke, eller bomberjakke, jeg vil sælge, det er... Jeg ligner seriøst den største idiot i shorts. Jeg er fucking nøj. Ja. Du er bedre, så update. Det er godt. Vi ses. De har der tænker på at ringe, når jeg er i gang med at optage. I sat med lige tænke på, det er ikke en god idé. Det næste jakke, jeg gerne vil sælge til jer, eller ikke næste jakke, men jakken, det er Fred Perry jakken, limited edition, købt i London, in store. Og den er super, super, super fed, den er sådan set bare hvid, men så har den de her fede striber heroppe. Og så selvfølgelig sit logo om foran, men det kan vise jer. Det er en rigtig, rigtig lækker jakke, og den er faktisk også okay dejlig at have på her om sommeren. Det, altså, så kan, man behøver ikke, det er ikke fordi den er super varm. Det er ikke fordi den er super kold, den har sådan en mediumstyrke. Mediumstyrke, kan man det kan man ikke engang sige. Den her jakke, den fitter mig sådan super, super, super godt. Jeg er 1,82 høj, men altså, den kan også godt fit ned, og kan også godt fit op. Den vil nok fit mellem 1,77 til 1,86. Ja, jeg vil nok sige, at 1,77 til 1,86, så hvis du har med den der imellem, så vil den fit rigtig godt. Condition på den her jakke er rigtig god. Der er ikke rigtig noget plader eller noget, er der det? Der er ikke nogen flaws overhovedet derom. Den er super god, så er nok 8 ud af 10, og... Jamen hvad er det med at sige? Pris, men altså... Hvad har vi købt den for? Ej. Jeg vil nok sælge den for omkring de 12, 13, 1400 deromkring. Så hvis du har et bud på den her jakke, der ligger på omkring de 12, 13, 1400, og jeg sidder i at købe den, skriv til min Facebook, Snapchat, Instagram. Snapchat, Facebook, Instagram. Instagram, Snapchat, Facebook. Something. Bare et eller andet, skriv til mig over et eller andet sted. Det kunne være super nice, hvis du gad at købe den selvfølgelig. Hvis du ikke gider at købe den, så gør jeg bare selv med den. Og så er det bare det, og så er det bare fuck det, fuck livet. Der er ikke nogen, der gider at købe dine ting, eller ikke kan købe dine lort. Jeg er fucking ligeglad. Ej, det er joke, det er jokes, det er jokes. Men, ja, hvis I vil købe en af delene, så skriv til mig. Det er faktisk en super lækker jakke her. Og til et par sorte jeans med til et par sorte jeans med en Alexander McQueen, så kan det godt gå noget. Ej, ved jeg nu, I kan se her, at jeg synes, det ser super fedt ud. Det gør det sgu. Hvid, ja, det... Nice, shit, fuck, ja.
Jeg ved ikke lige, hvor meget mere jeg har at sige. Jeg håber selvfølgelig, at I synes, det er spændende, at jeg ligesom viser, når jeg sætter noget. Det er også bare sådan, at når folk skriver, du skal købe, når du køber noget, så skal du vise os det, og når du sælger noget, så skal du vise os det. Så derfor tænkte jeg, det kunne være meget sjovt at prøve. Der er selvfølgelig også det her logo her, så yes. Og nu er det jo sommer, så skal vi have solbriller på. Men drenge og piger, skriv til mig over på de sociale medier, hvis I gerne vil købe det her. Jeg håber selvfølgelig, at det er nice. Ellers har jeg ikke så meget med at sige den her video her. Det var en kort video, som jeg sagde i starten af video. Ja. Det var super, super lækkert, hvis du gad at følge med på min Snapchat. Nu sagde jeg jo for eksempel, at jeg lige havde postet, at jeg solgte det her på Snapchat. Og der er flere og flere, der begynder at følge med derinde, så det er rigtig fedt. Instagram og Snapchat. Min Snapchat, den står lige der. Altså, der er et billede af, I kan add min Snapchat her. Det står lige der i hvert fald. Og mit navn, mit Snapchat-navn, det kommer til at stå sådan. Det ved jeg ikke, et eller andet. Min Instagram. Den er fandme også fed. Men ellers må du have en fortsat dejlig dag. Jeg vil sige mange tak for at have med på den her video her. Smid like, hvis du synes, det var god. Smid dislike, hvis den var lort. Heldigvis det. Og så, jamen hvis du har noget konstruktivt at give mig, så skriv det i kommentaren. Altid bruge. Ellers så fyr en kommentar alligevel. Bare skriv et eller andet. Hej Alexander. Du må have det mega luksus. Vi ses næste video. Lev livet, som det skal leves. Jeg tager af fra nu. Alexander Snjordov. Vi ses næste gang.